Ops, det er ikke en anmeldelse, det er en lille besked til dig. Hej folkens, og velkommen til Picture Python. Jeg er jeres vært Niels, og jeg vil her gerne have lov til at sige tak til jer, som rent faktisk ser mine anmeldelser. Da jeg startede i april måned, så havde jeg aldrig nogensinde siddet foran et kamera før. Jeg havde aldrig anmeldt en film før. Og det var egentlig bare noget, jeg gjorde for min egen skyld, fordi jeg havde lyst. Men så opdagede jeg, at folk faktisk også så med og syntes, at det var godt. Og det gjorde mig utrolig glad, og det har motiveret mig meget til at blive ved med at gøre det her. Og når jeg ser tilbage på de første anmeldelser, så kan jeg godt se, at de er noget rå, både i klipningen og mig som anmelder er meget upoleret. De fleste af dem er alt for lange i forhold til, hvad de egentlig behøvede at være. Til de af jer, der har set samtlige 50 minutter af min anmeldelse af Ghostbusters 1 og 2, well done, well done. Men jeg føler, at mine anmeldelser til stadighed bliver bedre og bedre, og jeg bliver mere og mere struktureret i mine anmeldelser. Flere er under tiden kommet med både ros og konstruktiv kritik, og det er begge dele er særdeles velkomne. Der var på et tidspunkt, hvor flere beklagede sig over, at anmeldelserne var for lange. Og det kan jeg godt forstå. Hvis folk har svært ved at være fastholdt af en mand, der sidder og snakker i en stol i 25 minutter, det har jeg stor forståelse for. Og det var også derfor, at fra min anmeldelse nummer 19, der satte jeg en tidsbegrænsning på, der hed 15 minutter max. Og det hjalp mig utrolig meget, mere end jeg egentlig selv havde troet, men det hjalp mig virkelig til at blive mere præcis og kortfattet i mine anmeldelser. Jeg synes selv, at jeg er blevet bedre og bedre i løbet af de sidste 10 anmeldelser, men jeg har stadig meget at lære, og jeg har stadig brug for at udvikle mig som anmelder, så I må fortsat meget gerne komme med konstruktiv kritik og gode råd. Det er meget, meget velkommen. Så går der forhåbentlig heller ikke så lang tid, før jeg får muligheden for at filme med et bedre kamera, jeg får noget bedre lyd, jeg får noget bedre lys, jeg får et bedre redigeringsprogram, så I det mindste kan få lov til at se på mig og snakke i 720p. Men indtil da, så håber jeg, I vil bære over med den her lo-fi style. Og så har jeg også en lille bøn til jer. Mine anmeldelser er på YouTube, men min spredningsplatform af mine anmeldelser, det er hovedsageligt Facebook og lidt Twitter. Link til min Facebook-side og Twitter-side er i beskrivelsen af denne video. Jeg vil selvfølgelig meget gerne have, at så mange som muligt ser mine anmeldelser. Og måden ting bliver spredt på Facebook er via brugerinteraktion. Det vil sige, hver gang en bruger trykker synes godt om eller kommenterer på et eller andet, eller selvfølgelig deler et eller andet, så ser brugerens venner de her posts. Og min bøn til jer er derfor, hvis I ser mine anmeldelser, og hvis I godt kan lide dem, så må I rigtig, rigtig gerne, som det mindste trykke, synes godt om til dem på Facebook. Fordi det gør, at flere mennesker får øje på dem. Og på den måde bliver mine anmeldelser forhåbentlig set af flere mennesker. Endnu en gang, tusind, tusind tak, fordi I gider at se med. Det gør mig virkelig, virkelig glad. Og jeg lover til gengæld, at jeg vil blive ved med at udvikle mig foran kameraet og som anmelder. Og sidst, men ikke mindst, så får I her premieren på en super fed outro-sekvens, som min kære fætter Philip står bag. Tusind tak for det, fætter. Enjoy. Igen, tak folkens. Jeg håber, I vil se med fortsat. Vi ses.